Her vil jeg så udlede reaktionshastighedsudtrykket for denne her kinetik, hvor det deprotonerede enzym er aktivt, og både det frie enzym og enzym-substratkomplekset kan binde en proton. Så vi starter med vores hastighedsudtryk igen, som vi plejer. Så det er K2 gange enzym-substratkomplekskoncentrationen. Okay. Vi ved ikke, hvad enzym-substratkomplekskoncentrationen er, men det vil vi så finde via steady state. Så vi kan lave enzym-substratkoncentrationen, og vi kan lave enzym-substratkomplekset på en måde, og det er med K1 gange fri enzym gange substrat. Og vi kan så bruge eller omdanne enzym-substrat-komplekset med K2 gange ES ved at lave det om til produkt. Og vi kan så også lave det om til eller tilbage til fri enzym og fri substrat. Og det afhænger så også af koncentrationen af enzym-substrat-kompleks. Steady state siger, at det er 0. Og vi løser det for enzym-substrat. Komplekse. Okay, og der er så nogle ting igen, det vi ikke ved, det er, hvad koncentrationen af enzymsubstrat, eller hvad det koncentrationen af det frie enzym er. Og det finder vi så igen ud fra den samlede enzymkoncentration, altså det vil sige det, vi startede med. Så enzymet kan være i forskellige former, det kan være i frit enzym. Det kan have bundet substrat. Men nu kan det så også have bundet en proton, det frie enzym. Og enzym-substrat-komplekset kan også binde en proton. Så vi har en lidt mere kompliceret ligning her. Og det kan vi så løse for enzym, koncentrationen af det frie enzym. Og der er altså nogle ting, vi ikke ved, så vi ved ikke, hvor meget protoneret fri enzym vi har, og hvor meget protoneret enzymsubstrat vi har. Men det ved vi så ud fra de her ligevægtskonstanter. Så for eksempel frit enzym med en proton, det kan vi så finde fra den her ligevægt. Den her ligevægt er defineret som frit enzym og frit enzym og proton divideret med koncentration af det protonerede enzym. Nu skal vi lige skrive det rigtigt her. Så det er KE. Sådan her, så får vi det her udtryk. Og vi gør det samme for det protonerede enzym som fra kompleks. Det er så uprotoneret enzymsubstrat gange protonkoncentrationen, og så divideret med koncentrationen af protoneret enzymsubstrat. Godt, så får vi den her ligning. Og den afhænger så af startkoncentrationen af enzym, det ved vi, substratkoncentrationen, det ved vi, protonkoncentrationen, det ved vi, det er jo så ud fra pH. Og resten, det er konstanter. Okay, og det kan vi så, se, hvordan vores reaktionshastighed ser ud. Så den ser så sådan her ud. Og igen, nu skifter jeg lige til non-executable math. Vi vil jo gerne have et udtryk med en tilsyneladende koket gange 1,0 gange S divideret med en tilsyneladende KAP, eller altså KM, en tilsyneladende KM, plus substratkoncentration.
Så det er ligesom det, vi skal finde, og det gør vi med vores almindelige ABC-metode her. Så ja, vi har A gange det her. Og så har vi noget B, altså nogle konstanter, der er gange med substratkoncentration, og så har vi noget C, som ikke er gange med substratkoncentration. Okay, så vi kan i hvert fald starte med, og så lige til sidst, så dividerer vi med B. Jeg lige gør det for en god ordens skyld. Sådan her. Okay, vi gør lidt mere plads. Så vi går sammen med at finde A. Så det er jo alt det her for oven. Men ikke undtagen S og E0. Så det er vores A. Okay, nu vil vi så gerne finde noget, der er ganget med S, og det er jo så lidt svært i den her form, så vi laver vores tricks igen, hvor vi ganger igennem, og det er, vi skal have nævneren for ligning 6. Så det får vi sådan her, så er B, det er det, der er ganget med S, det må være de her to ting. Der skal vi lige fjerne S. Og C, det er så resten. Så alt, der ikke har med S at gøre, så det er det her. Sådan her. Så vores K-app, altså til sydenlandende på kat, det er jo så A divideret med B, så kan man lige simplify med det samme. Sådan her. Så nu skifter jeg til non-executable math, så jeg bare lige sådan kan vise, hvordan vi skriver den om til en funktion af pH. Så vi har vores k-app her. Og ja, det første jeg kan gøre for at simplificere det lidt, det er at dividere for oven og for neden med ka2. Så jeg dividerer for oven, så forsvinder den. Det her bliver et ettal. Og så har jeg min ka2 her. Jeg skal så have det som en funktion af pH. Jeg må lige fjerne det her. Sådan her. Så det har jeg bare skrevet om her. Og nu vil jeg så gerne have det som en funktion af pH. Så pH, det er jo minus log af H-koncentrationen. Så det her, det vil være 10 opløftet minus pH. Det her, det vil være 10 opløftet minus pKa2. Sådan her. Og så kan jeg så til sidst, for at gøre det lidt pænere, så kan jeg skrive det om, hvis jeg snupper den her igen. Så den her er divideret, det vil sige, at jeg kan flytte den herop. Ved at ændre fortegnet. Og så kan jeg så kombinere de her to. Sådan her. Sådan at jeg har pKa2 minus pH. Godt. Og det er så udtrykket for den tilsyneladende K-app, som vi, eller den tilsyneladende K-cat, som vi så i foregående video. Okay, og så lige for at gøre det færdigt.
tilsyneladende KM. Det er så C over B, og det må vi hellere lige simplificere, er det samme. Så det er det her ret komplekse udtryk, men det vi egentlig er mere interesseret i, det er krokært over KM. Altså lige til synlærende. App divideret med K. Stort K, app. Og det har så igen en ret simpel form. Der kan jeg så lave det samme trick. Så hvis jeg dividerer med K1 her, så får jeg 1 over KM. Og hvis jeg dividerer med KA1, som jeg gjorde før, så kan jeg skrive det om. Ligesom jeg dividerede med KA2 her, kan jeg nu dividere med KA1 her, og så kan jeg skrive det om, så vi får ligningen, der var i sidste video.